low range to levels of chemicals that have a positive effect on your immune system. So go ahead, have a laugh. Hej og velkommen til Amino TV. I dag har jeg Martin Bjerregaard inde fra Rainmaking, som vil fortælle om sin nye bog, som vil fortælle om lidt. Og bare for at give en ganske kort baggrund, jamen Rainmaking, det kalder du en virksomhedsfabrik, som har blandt andet frokost.dk, og hvilke andre ting laver I der? Vi har også lavet Godt Syn, som sælger laseroperationer, og som vi har solgt. Og vi har TrueSkin over i England, som er en kæde af skønhedsklinikker. Mm. Det meste andet, vi har, det er sådan nogle forskellige online forretninger. Vi har et fodboldmanagerspil, Ultimate Manager, og vi har et nyt koncept på vej, der hedder The Fashion, som er en aggregator for tilbud på tøj. Mm. Pine Tribe, som jeg selv driver, som er et disruption af book publishing. Mm. En helt ny måde at prøve at lave bogforlag på. Inspireret af min egen oplevelse selvfølgelig. Og vi har noget, der hedder Latest in Beauty i England, hvor vi sælger kosmetikprodukter online. Og vi driver Startup Bootcamp, som er en accelerator-program, hvor vi hjælper andre iværksættere. Vi har noget, der hedder Rainmaking Loft, som er et co-working space i London, hvor der sidder 180 iværksættere sammen i det samme hus. Lige ved Tower Bridge i London, et rigtig fedt sted. En pendant til det har vi også i Berlin. Og sådan, vi har forskellige ting. Mm. Ikke? Nogle, der sådan er sådan kerneforretninger, og så nogle ting, som ligesom bakker op om kerneforretninger og bare ruder lidt rundt i det her iværksætteri, som vi er så vilde med. Altså det vi skal snakke om i dag, det er jo princippet, hvordan man vinder uden at tabe. Altså hvordan man får succes uden at familie og alt muligt andet går fløjten. Men før vi ligesom starter, kan du ikke fortælle, hvordan du blev iværksætter og hvornår? Jo. Jamen jeg kan ikke rigtig tage ære for det. Altså, min far var iværksætter. Jeg voksede op med det. Jeg fik job som lagerchef, da jeg var 12 år i hans lille virksomhed. Ansat nogle kammerater, og min farfar var også min ansatte, som kørte bilen jo, for det kunne jeg jo ikke selv. Nej, det er svært. Og jeg arbejdede i hans firma, for jeg var helt lille. Han kom hjem og fortalte om hans idé, og han sagde mange gange, nu bliver vi rige, nu har jeg en idé. Og sådan, det blev vi aldrig, sådan rigtigt i hvert fald. Men det var meget sjovt, og nogle gange gik det op, og nogle gange gik det ned. Altså, det var bare det, jeg så. Jeg oplevede ikke nogen, der kom hjem fra arbejde og sagde, at sådan gik det hen i banken eller hen ved Novo Nordisk eller sådan noget. Så jeg så, hvordan man fik idéer og hvordan man forfulgte sine idéer. Så det var helt naturligt for mig, at da jeg blev 18, så drønte jeg ned og få udfyldt sådan en blanket, så jeg kunne få mit eget firma. Og så startede jeg mit eget første lille mere eller mindre tåbelige projekt op. Men på det tidspunkt gav det mening i mit hoved. Og så lavede jeg i virkeligheden 5 forskellige virksomheder fra 18 til 23, som alle sammen man siger fejlede sådan i det store perspektiv. Hvad lavede de? Altså hvad? Den første jeg lavede, solgte vi farvekopier, og det kan virke latterligt i en moderne verden jo, men dengang så kunne man ikke bare lige lave en farvekopi eller lave et farveprint. så hvis man havde et lækkert billede, så kunne man enten få lavet offset-tryk, eller også kunne man tage en farvekopi. Og vi fik så den, det var voldsomt dyrt hos kopiservice, sådan nogle butikker nede på Strøget, eller på biblioteket, som også er sådan en maskine. Så vi tænkte, vi laver et par postorder, så kan vi lave til en tredjedel af prisen. Det vi lige missede lidt, det var, at folk som regel er ude i sidste øjeblik, og det sjældent er en særlig stor post på budgettet. Så prisfølsomheden var ikke så, altså de var ikke så prisfølsomme kunderne. De gik mere op i at få det leveret hurtigt. Men vi fik dog en del kunder, men vi fik aldrig det til at give mere en løn til os, der rodede med det. Og så prøvede jeg nogle andre ting, og jeg arbejdede også med min fars virksomhed og sådan noget. Jeg prøvede hele tiden på at få fat i et eller andet, men uden at have det helt rigtige læringssystem omkring mig, tror jeg. Så jeg skulle opfinde en dyb tallerken igen og igen. Og heller ikke den personlige modenhed. Jeg var slet ikke klar til at skulle være leder for mennesker. Flere gange havde jeg 10 ansatte, og så begyndte det at falde fra hinanden. Fordi det kunne jeg ikke som 18-20-årig. Så det var sådan starten på det hele. Hvordan fra starten af op til i dag, hvor I er i flere forskellige lande og sådan noget, så hvad er vejen været til det? Jamen, altså, min verden skulle blive lidt større, kan man sige, for jeg sad ude på den her mark i Corning, som ligger lidt uden for Horsens, og min inspiration kom ud af at kigge ud over markerne, som kan være et udmærket afbræk for noget andet spændende, men det var kun det, jeg havde. Så min verden skulle blive lidt større, så jeg startede med at tage på Handelshøjskolen i Aarhus i en form for afmagt. Der lærte jeg sådan lidt forskellige mennesker, der var også lidt nogen fra nogle andre lande, og sådan, så der begyndte det internationale, og vi læste nogle cases, det begyndte at åbne sig lidt op for mig, det internationale. Og så fik jeg et job hos McKinsey som managementkonsulent, og de sendte mig lidt rundt i verden, og jeg arbejdede på den måde, kan man sige, jo langt nede i hierarkiet, men på en eller anden måde med berøring internationalt og med nogle store firmaer. Der er en lidt større verden begyndte at gå op for mig, og da vi så startede Rainmaking, var vi 4, der startede. Det ene var Carsten Kølbæk, som jo også er min medejer i dag,
og som lige var 5 år ældre og har været rigtig meget rundt i verden og lavet mange spændende ting. Mm. Så vi lavede fra starten af en plan om, at det her det handler ikke kun om Danmark, det handler også om mere end det. Vi kunne ikke helt sige, hvad mere, men vi skal også ud i andre lande. Og så for 4 år siden, efter de første, vi har været i gang i 7 år med rainmaking, efter de første 3 år, så blev vi enige om, at Carsten skulle flytte til England med sin familie, mm. og så at vi skulle prøve at bygge det op parallelt. Men selve forretningsideen rainmaking, var det at lave en bestemt virksomhed, eller var det det, altså som det er i dag, med at bygge forskellige virksomheder? Altså, ja, hvad er filosofien, tankerne bag visionen? Det var det, vi blev lidt op at køre over, ikke? Dengang for 7 år siden. Det var ideen om at lave en virksomhedsfabrik. Mm. Fordi at vi sad jo alle sammen i, hvad skal man sige, sådan set gode jobs, og havde også vendet os lidt til en eller anden form for supportsystem omkring os. At det ikke bare var sådan, kan man sige, nede i en garage og helt forhutlet, og man selv skulle gøre alting. Så vi tænkte også sådan, det må give mening, hvis vi slår os sammen, og så slår et lidt større brød op og får nogle investorer med ind og prøver at leje et ordentligt kontor og hyre en til nogle forskellige specialister. Så I gik ind og tog noget venturekapital ind, eller? Ja, ikke venturekapital, men vi fik nogle business angels til at skyde de første 10 millioner ind. Mm. Hvordan fanden altså ikke fordi det er meget med dagens emne, men hvordan fanden får man folk til at skyde 10 millioner ind i sådan en forretning? Jeg tror, man skal time det på toppen af en optur. Jeg tror, det er det eneste. Altså, vi kunne aldrig gøre det i dag, jo, havde jeg sagt. Altså, vi stod jo havde ikke. Vi havde lige gang i en 3 virksomheder, ikke, hvor, som godt kunne vise en eller anden form for kurve, men stadigvæk småt og nyt. Hvor meget måtte I give fra for 10 millioner? Vi besluttede faktisk, at vi ville ikke give noget fra af rainmaking. Mm. Fordi vi synes, det ville være forkert, at rainmaking skulle være ejet af andre end os, der arbejdede fuldtid i det. Det ville være lidt mærkeligt at skulle have et partnermøde eller et ejermøde, eller hvad man skal sige, og så kom der en ind, med, der lige har været spillet golf, og sådan lige sige, ej drenge, jeg tror, I skal gøre det på den her måde. Ja. Det ville føles som at have en chef lidt, og det var det, vi ikke ville have. Mm. Det var ligesom fællesnævneren blandt os. Det var der ingen, der trives med at have en chef. Så vi skulle heller ikke være hinanden chef. Vi skulle være helt lige i det her projekt. Mm. Det var vi meget enige om. Vi skulle ikke have nogen investorer, der skulle bestemme over os på den måde. Men vi ville jo gerne have nogle investorer, der kunne være sparringspartner i de enkelte projekter. Mm. Så det, vi lavede en aftale om, var faktisk 10 millioner for 15% i de første 10 virksomheder, vi lavede. Okay. Og det er sådan en ret kreativ deal, som jeg tror, man... Altså det er jo gået fint, så man kan sige, så måske vi kunne lave den igen, men der hvor vi var dengang, kunne vi aldrig have lavet den deal, hvis ikke det havde været, fordi det var i 2007, et år før krisen satte ind, og mens folk var sådan lidt happy. Ja, det er sådan noget rimelig satset, altså at smide 10 millioner i sådan et projekt, kan man sige. Det er så gået godt, det er jo dejligt, men ja. Man skal have talegaverne i orden. Ja, og så tror jeg også, altså det var også nødvendigt, apropos det med satset, altså det var jo nødvendigt, at vi... jo faktisk, altså man kunne ikke tage det som en kold start. Du kunne ikke bare komme ind og sige, vi vil gerne lave det her projekt. Og så sige, det lyder spændende. Altså vi var nødt til at være i gang i forvejen. Mm. Så vi belånte vores egne, hvad vi havde, og belånte. Der var vi så heldige, at priserne var gået op. Så på papiret havde vi noget friværdi. I praksis var vi jo alle sammen for unge til at reelt have noget friværdi. Men der kunne vi lige smide lidt penge ind hver, især og lige låne lidt ned i banken, som jo også var en helt anden dialog end den, man ville møde i dag, og specielt jo de sidste 4 år eller 5 år. Så der var noget held omkring, at det kunne lade sig gøre at stable den her vision på banen. Og så tog vi den risiko og lejede det der kontor, og vi rodede med de der 3 virksomheder og lavede en glossy paper omkring det. og de ting til sammen med, at vi så også som team, tror jeg, dækkede kompetencerne godt af. Mm. En af os er super skarp til økonomi og regneark og budgetter og svare for sig. Og sørge for, at det ser professionelt ud. Fordi mange af de her investorer er jo ligesom vant til at se på professionelt talmateriale. Mm. Og det var der en, der var rigtig skarp til. Og der var en anden, der var skarp til at forhandle lidt, når de begynder at skubbe lidt igen. Ikke? Og jeg var måske god til at sælge visionen. Og så den fjerde var advokat. Så han var god til, når vi så gik ind i den fase, der hed, sidde og forhandle med 9 forskellige menneskers advokat. Altså, hvis ikke du selv er advokat, du næsten glemte på forhånd. Og så kan man hyre en advokat, men så du, altså, dels så bruger du sindssygt mange penge. Dels så skaber du et eller andet led ind mellem dig selv. Og det kan de tillade sig at gøre, fordi vi så gerne vil have det til at lykkes. Men hvis vi sætter en ind, der gør sig utilbens, så kan det hele bare nemt falde. Så den der gefyl med lige at sige, okay, den kan vi faktisk godt give os på, fordi vi ved præcis, hvor vigtigt det er for os at få det her igennem. Så os til sammen var et godt team, kan jeg se i hvert fald, og i bagspejl, og alene havde jeg aldrig kunne få det til at lykkes. Så det er, kan man sige, dybt taknemmelig for, at vi fik også startet op på den måde, under så gode omstændigheder. Ja. Og så er I sådan stille og roligt begyndt at bygge på, hvor I nu har en portefølje på 10 virksomheder, eller hvor meget det er? Ja, ja. Vi har 14 lige nu, 14. Så, hvis vi tæller det hele med. Ikke? Og 200 mand
fik du sagt også, ikke? Ja, vi har 200 ansatte i alt i de 14 firmaer. Ja, ja. Så Rainmaking som sådan er meget lean. Altså det er også 7, der ejer det. Og så en økonomiafdeling og lige en lille smule support. Altså det er en meget lille lean enhed. Og så sidder, kan man sige, er folk så i virksomhederne og fuldt dedikeret i virksomhederne. Så det er sættet op, ikke? Og i forhold til det med finanskrisen, så kan man sige, at en ting er jo at rejse pengene før finanskrisen. Det er meget dejligt. Men så får man jo også lidt af en mavepuste, når så finanskrisen sætter ind. Og så det er jo, vi er super heldige, at det er gået, ikke? Men det kunne jo nemt blive sat for habit i søen på en eller anden måde. Og det var der også lidt tendenser til, så vi må også skære lidt til der. Og sådan. Det var virkelig vigtigt at tage de svære beslutninger tidligt, der ligesom at stemningen den ændrer sig. Men det kom vi så heldigvis igennem, og var meget, meget heldige at have en tidlig exit, som så gav os rygvind til at kunne fortsat ekspandere. Ikke? Og i stedet for så bare at tage pengene med hjem, så sagde vi, det er vi sgu få unge til. Skal vi ikke, ligesom, nu skal vi bygge en ordentlig fabrik. Og så lod vi i virkeligheden det meste blive stående og brugt til så at bygge det op, som vi så har bygget op. Men så nu har du skrevet en bog, Winning Without Losing. Ja. Hvad handler den om? Jamen, den handler om, hvordan man kan være iværksætter og forfølge sin passion og nå sine mål, eller hvad man skal sige. Hvad end det er. Det er kun en selv, der kan vide, hvad det er for en. Men hvordan man ligesom kan nå de mål, man sætter op for sig selv, og forfølge den passion, som man føler, man har. Og samtidig have et helt balanceret og sådan tilfreds liv, høj livskvalitet. Hvordan gør man det? Jamen, altså, det er jo ikke nemt, så var der ingen grund til at skrive en bog om det. Og jeg har også skrevet den her bog, fordi det er en meget stærk motivation hos mig selv. Jeg har selv en datter på 7 år, som jeg bruger rigtig meget tid sammen med, og jeg har jo været hos McKinsey og set mennesker knokle sig selv halvt ihjel, og inklusive mig selv i en lille periode, indtil jeg fik genvundet min fornuft og sagde, vi ses. Og så har jeg har mærket, hvordan det føles, og jeg har mærket, hvordan det føles, det liv, jeg så har haft, hvor jeg selv har kunne bestemme. Og så har jeg tænkt, det her det er virkelig, virkelig vigtigt. Og hvordan kan jeg holde mig selv på det rigtige spor? Fordi jeg kan sagtens mærke, hvordan min passion nemt kan tage over og zoome væk for menneskelig kontakt og nærhed. Så jeg tænkte, jeg er nødt til at gøre en reel indsats for det her. Og så tænkte jeg, det kan jeg jo gøre ved at skrive en bog, for eksempel. Og en del af den bog har været at finde og interviewe 25 rollemodeller rundt omkring i verden. Så vi har fundet folk i USA og Rusland, Kina, Indien og alle mulige steder, som er lidt anderledes end den gængse iværksætter eller forretningsmand eller leder. Derved, at de har det skide sjovt samtidig og formår at have tid til de andre ting også. Det er i hvert fald sådan, at det ser ud, og det virker ægte. Og vi har brugt en del tid på at researche dem og interviewe dem og ting og sager. Og dem vil jeg jo gerne lære af. Og så tænker jeg, når nu jeg lærer dem, så putte det der sammen som en bog, og så snakke lidt om emnet. Det er også en god måde at holde mig selv op på det på. Fordi jeg føler mig som en klovn, hvis jeg står og den ene dag holder foredrag om det, så den næste dag jeg siger til min datter, at jeg ikke har tid til at lege med Lego. Så det er virkelig verdens bedste måde at tage det ind for alvor i mig selv, ikke? Og holde mig selv op på det. Og det er det, jeg bruger det projekt til. Hvordan gør man så rent lavpraktisk? Fordi for mit eget vedkommende, så tror jeg, at vi har stået blevet skilt i sin tid. Ikke? Og jeg har sikkert været ved det 30 gange, halvdelen af uden at vide det. Ikke mindst fordi, at man altså, som du selv siger, man bliver suget ind i det. Ikke? Altså specielt uover med sin egen computer i lommen. Ikke? Altså, og kan jo praktisk talt hvad som helst, hvor som helst, når som helst. Og derfor, hvis man er så passioneret omkring sit iværksætterliv og de ting, man laver, så kan det være utroligt svært at lægge den væk. Altså, det er jo nærmest en drug på en eller anden måde. Ikke? Altså, man har jo sådan så pulsen udefra, ikke, i markedet, der alle de ting, der sker, sidder direkte ind i årene på en eller anden. Hvordan gør man så? Jeg tror, at det er lidt individuelt, hvad der virker for folk. Og vi giver en masse forskellige forslag i bogen. Noget af det, der virker rigtig godt for mig, er motion. Der ved jeg, at vi har en fælles commitment til at få lavet noget motion. Det virker afsindigt godt for mig. Jeg har aldrig endnu prøvet at være i dårlig humør, efter at have haft puls 180. Det er aldrig sket. Der er et eller andet. Det er bare ren kemi, tror jeg. Så jeg nogle gange føler mig lidt stresset eller presset eller et eller andet. Inden går jeg ud for at lave min intervaltræning ordentligt. Så jeg får banket den helt op. hvor man ligesom jo godt kan mærke, okay, altså det kan godt føles som et rigtigt problem, det der med, om du får den ordre eller ej. Men når du puls 180, så tænker du bare på, om kroppen den kan overleve det her. Og hvis jeg får mig selv presset ordentligt,
så bagefter, så befrier jeg det med endorfiner og så videre, og så har jeg det skønt bagefter. Mm. Og nogle gange kan mindre også gøre det, altså en lige puls 180. Jeg har nogle ture, som er meget hårde, og jeg har nogle ture, som er sådan mere clear the mind-agtige. Mm. Og det er også okay. Jeg skal bare lige kunne føle, hvad har jeg brug for i dag. Og nogle gange har jeg altså brug for den der med at lave noget bakkeryg, bare spurt op ad en bak, indtil man er helt mast ud på toppen. Ikke? Eller så ud til parkrun på Amager en lørdag morgen klokken 9, og så løbe 5 km for fuld drøn, hvor man smager blod til sidst. Ikke? Altså lidt overført betydning. Men den der renselse, som motion kan give mig, den er simpelthen bare vigtig for mig. En anden ting, det er meditation. Og det er noget, det er først blevet introduceret de sidste 5 år i mit liv. Det var ikke lige en del af min opvækst, eller det, man går og snakker om ude på landet. det var, men for en 5 år siden, så stødte jeg ind i det lidt tilfældigt, og det kan jeg virkelig også mærke, at det virker. Hvis jeg mediterer 12 minutter om dagen, så kan jeg holde mig på det rigtige track. Og det ved jeg bare, fordi jeg har eksperimenteret med det. Så sker der jo det, at jeg nogle gange ikke får det gjort af forskellige grunde. Og så kan jeg mærke, hov for søren. Nu har jeg lige glemt det egentlig i 5 dage. Den var ikke så god. Og nu kan jeg faktisk mærke, hvordan min hvilepuls den lige er øget 5 point. Så det er ro, eller altså? I virkeligheden, så ligger jeg bare og mærker min krop jo. Og mærker min værtrækning. Du ligger der ned? Jeg ligger mig ned. Jeg ved, at de fleste de mediterer sittende. Men så ligger jeg mig ned, så sover jeg inden for 30 sekunder. Ja. For mit vedkommende, så det duer jo ikke. Det kan jeg også være. Jeg gør faktisk det, jeg mediterer mine 12 minutter. Det er et program, jeg har for Henning der Værne, som sådan en meditationslærer, som jeg har gået på kursus hos og sådan noget, og som har fundet ud af, sammen med en hjerneforsker, 12 minutter om dagen. Det er der de positive effekter for alvor begynder at sætte ind. Og mere end det behøves man egentlig ikke. Og man har brug for lidt effektivitet også, når man skal få nogle ting til at ske ved siden af. Så jeg gør meget af det, at jeg mediterer 12 minutter, og så tager jeg et powernap bagefter. Sætter jeg uret på 10 minutter efter min meditation, og så forsvinder jeg. Og bare lige der at være nede og dykke, og det er tit midt på dagen. Altså, det kan godt være lidt crazy altså for mange mennesker, men for mig, og jeg kan stadigvæk i nogen sammenhæng jo godt tage mig selv i, at jeg ikke tør sige det, hvis du forstår, hvad jeg mener, til et investormøde eller et eller andet. Hvis jeg virker skarp nu, så er det fordi, jeg lige har powernappet. Altså, det er ikke altid, man lige helt tør sige det på en eller anden måde. Eller jeg er i hvert fald ikke helt færdig hvor derude, hvor jeg tør sige det altid. men jeg gør det, og det synes jeg faktisk, at det er det eneste sådan ansvarlige for min egen effektivitet at gøre. Fordi ellers så, jeg gør det, når jeg mærker, at jeg har brug for det. Og de efterfølgende 3 timer kan jeg så være knivskarp, hvor alternativt har jeg været, at det var blevet sådan lidt, vi kender alle sammen, når man arbejder, men man er bare ikke på sit bedste. Og jeg prøver at tage ansvar for, at hver gang jeg arbejder, at så er jeg på mit bedste. Fordi der er jeg bare så meget mere produktiv og effektiv og kreativ, end hvis jeg tvinger mig selv til at arbejde, mens jeg egentlig hellere burde have taget et powernap. Så det er sådan nogle ting der. Samvær med min datter giver mig rigtig, rigtig meget, fordi at det er jo en ægthed. Hun har jo en ægthed og en umiddelbarhed, som man godt i den intellektuelle verden kan komme for langt væk fra på en eller anden måde, at det så bliver planer og strategier og sådan nogle abstrakte ting det hele, hvor at hun skriger jo bare grin eller bryder ud i gråd meget umiddelbart. Og den, ligesom den umiddelbarhed, den kærlighed og den nærvær er meget sundt for mig at være tæt. Men når du nu sidder med din datter, og nu vil I sidde og lege Lego en halv time, ikke? Begynder dine tanker så ikke at flyde lige pludselig? Altså lige pludselig så er der et eller andet, du ved, en problemstilling eller et eller andet spændende, du ser frem til, og så glider du derud. Altså det oplever jeg en gang, men jeg kan sagtens sidde og lege med mine børn, vi kan have det sjovt. Jeg kan også bare mærke lige pludselig, ikke? Uden at jeg ved det, tænker over det eller noget, så lige pludselig kan man drive væk til noget, som optager en måske mere end at lege med Lego. Ja. Oplever du ikke det? Jo, altså nogle dage er det sværere end andre, ikke? Og efter en dag, hvor der er sket et eller andet dårligt på arbejdet, eller man bare virkelig har skulle høvle 100 mails igennem mellem 8 møder eller et eller andet, kan jeg godt komme så langt væk fra nærværstingen, at det kan være svært at finde ind til igen, ikke? Så jeg føler helt klart, at jeg har gode sessions, gode lege-sessions og dårlige lege-sessions. Og det, jeg har lært, det er, jo mere jeg tager ansvar for den her lege-session, jo bedre bliver den også for mig. Og at tage ansvar var for eksempel på et tidspunkt, så tænkte jeg, fordi hun ville sidde og lege nogle lege på gulvet, som jeg faktisk synes var ret kedelige. der var for lidt mål og mening med det, og så kunne hesten lige pludselig det her, og så var der en lille mærkelig figur, der også kunne en masse ting, og det hang ikke sammen. Og jeg prøvede på i starten, men det er fint nok, men jeg kunne bare mærke, at jeg har svært ved at rigtig at nyde det her. Jeg gør det for hendes skyld, og jeg tænkte, det bliver også federe for hende, hvis jeg er mere i den her leg. Så tænkte jeg, skal vi ikke tage ud og købe en masse Playmobil? Og det skal være ridder Playmobil. For jeg læste lige Ken Folletts bog på det tidspunkt omkring middelalderen. Og jeg er i det hele taget ret interesseret i vikinger og middelalder og den slags ting der. Så jeg tænkte,
nu køber vi en masse Playmobil, og så bygger vi nogle ordentlige broer og nogle ordentlige hære, og så, ja, det er måske lidt politisk ukorrekt, at de så slås med hinanden, og du er en pige, men det er jeg ligesom lidt ligeglad med. Og så synes jeg også, det er sjovt. Og så indarbejdede vi nogle af de ting, hun havde brug for, at hesten kunne hoppe over muren og sådan nogle ting. Så okay, det lever jeg så med der. Men så indarbejdede du også nogle ting, som jeg godt kan lide med, at der bliver lidt strategi og nogle hære over for hinanden og nogle ordentlige borge. Og så fik vi faktisk et tema, det kørte så en måned eller to, hvor vi så havde det skide sjovt med at lege det her. Så døde den lidt på en eller anden måde. Og så tænkte jeg, nu skal vi finde på noget nyt. Så spil, er hun lige blevet stor nok til, nu hun er lige fyldt 7. Og det kan jeg for eksempel også rigtig godt lide, sammenlignet med sådan nogle helt meningsløse lege. Jeg slår folk ihjel, der spiller Ludo med. Jeg kan ikke. Jeg har bare lyst til at tage det. Jeg hører en helt til at smadre lortet. Ja. Jeg bliver aggressiv af Ludo. Ligesom minigolf. Jeg bliver aggressiv af minigolf. Jeg får lyst til at knække køller og alt det lort der. Ja. Det kører meget godt, hvis der bliver slået hjem. Det jeg kan ikke. Jeg kan ikke blive slået hjem. Altså. Det er for nedtur. Det er så kedeligt. Ja. Jeg hele vejen igennem det forpulede brætspil en gang til, for at komme tilbage og blive slået hjem igen. Jeg har sidst bare lyst til at tage en hammer og smadre de der små hætteklædte sataner dernede. Ja. Ja, det er jeg enig i. Ludo, det er ikke godt nok heller ikke mit yndlingsspil. Jeg kan godt lide sådan noget, hvor vi skal tegne, faktisk. Mm. Og der er sådan en børneversion af tegn og gæt, som jeg synes er rigtig sjov at spille. For så kan jeg se, hvad hun sidder og prøver på at tegne de der ting, og hendes kreative proces, synes jeg, er meget spændende at se, hvis hun skal tegne en stewardesse, for eksempel. Hvordan hun prøver at få tegnet det. Og det så jeg prøver på at finde nogle ting, og nogle gange, jeg kan bare mærke, hvis jeg lige bruger det der kvarter på lige at tænke igennem, hvad vil også virke for mig legemæssigt? Ja. Prøv at aftale med hende, skal vi prøve at lege det her? Hvad virker for dig, hvad virker for mig? Og vi får sat en ordentlig ramme, så bliver det en god leg, der kan køre i nogle timer. Ja. Så der er trækket sådan kort, altså, kan man sige, det er et eller andet sted at prøve at involvere sig selv, altså prøve at gøre det interessant. Altså i stedet for at sidde og læse plet for 47. gang, kan man måske finde et eller andet, der måske har lidt mere indhold, eller i stedet for Ludo, kunne det være noget, som man selv synes var lidt interessant, altså ja. at føre det over på. Ja, det oplever jeg selv. Så det er rigtigt. Altså, nu kører jeg mountainbike med min søn, for eksempel. Jeg synes, vi begge to er sjove, ikke? Ja. Det er så sjovt, ikke? Mens i ridning, ikke? Det må min kone tage sig af med datteren. Det gider jeg simpelthen ikke. Jeg hader heste. Ja. Undskedsfuld kræg. Jeg kun tænker på, hvordan de kan bide eller sparke dig. Ja. Og det betaler man kassen for, det forstår jeg ikke. Det er næsten værre end Ludo. Det er ligesom at have et Ludo-spil, der kunne sparke. Ikke? Ja. Altså, det ville gøre det endnu værre. Ja, det ville være ret forfærdeligt. Ja, så det kan sagtens sætte mig ind i. Jeg har en masse spørgsmål, og det er jo ikke fordi, vi skal igennem dem alle sammen. Der er rigtig, rigtig mange. Men der er en Dennis Møller fra noget, der hedder Dennis Møller Fotografi, som spørger, en ting er at være serieværk, som har penge i baghånden, en anden ting er at være nyopstartet uden ballast. Altså, hvordan er din erfaring og tilgang med det at komme i gang? Altså, hvad, nu arbejder du med selv med mange små virksomheder, arbejder med iværksætter og sådan noget. Hvordan kommer man i gang sådan fra første færd, kan man sige, når man ikke rigtig har et track record og penge og så videre? Ja. Jamen, vi startede jo faktisk helt uden penge, ikke? Altså, bare med at tage noget gæld, og det var ikke et specielt stort beløb, men det var lige nok til at komme i gang, ikke? Vi kunne ikke låne mere end det, vi gjorde. Mm. Så vi startede faktisk på den måde uden rigtig nogen penge. Og vi havde en aftale sammen, også fire, da vi startede firmaet, fordi tre af os havde lige fået barn, og den fjerde, han havde super mange venner og fritidsinteresser. Vi var alle sammen dybt passionerede omkring det projekt, vi skulle i gang med. Men vi vidste også, at hvis vi lader det sluge os fuldstændig op, så går det galt. Altså det kan gå galt på livskvalitet, men det kan også gå galt med, hvis vi er PSU-venner, eller at vi mister gejsten, eller går ned med stress, eller et eller andet. Så det vil vi ikke. Lad os nu være kloge nok til at sige, at det skal gøres på en måde, som er bæredygtig, og hvor vi kan bevare os selv i det, og have det godt samtidig. Så vi blev enige om, der er sådan en guideline, der hedder, at vi skal arbejde 45 timer om ugen-agtigt. Nogle uger mere, nogle uger andre mindre, og det er jo ikke overhovedet det, men bare for at have en eller anden form for dialog omkring det og et billede af det. Ja, sådan, så det ikke er helt forskelligt. Ja, altså for præcis. At samarbejde. Altså vi skal ikke arbejde 20 timer, måske ikke arbejde 80. Altså, lad os prøve sådan at sige 45-agtigt. Altså, iværksætter bliver jo aldrig et 8-4 job, og det er jo overhovedet ikke pointen. Jeg vil hade at have et 8-4 job. Det vil være meget, meget hårdere for mig at have det, end at have det, jeg har nu. Fordi jeg kan træne midt på dagen, eller tage et powernap midt på dagen, og så kan jeg til gengæld arbejde hele aftenen og nyde det, og have det skidesjovt, når jeg lige er i flow med det. Og den måde vil vi alle sammen gerne arbejde på, men sådan, lad os prøve at sige sådan, at det er sådan noget med 45-agtigt, hvis man ser et gennemsnit op over et år. Og lad os også sørge for at forholde det ferie der, for jeg tror, der er rigtig meget værdi i ferie. Helt sikkert. Jeg kommer hjem fra min ferie med de bedste idéer. Det er der, jeg får mine bedste idéer. Og mest klarsyn. Og man kommer ligesom op i helikopteren, ikke? Og får sådan alle små tingene på afstand, og så lige pludselig ser man det store billede. Det er præcis. Ja. Det er præcis. Og jeg har tit tænkt, hvis jeg lige har haft et travlt på måneder op til, og så lige har en uges ferie, så tænker jeg, ej, hvor har jeg da spildt meget tid på X, Y, Z.
fordi jeg har mistet overblikket. Nu kan jeg da se, det er jo ikke det, der er vigtigt. Det er jo det her, der er vigtigt. Præcis. Så det var livsfarligt for mig ikke at forholde min ferie. Så vi er enige om, lad os ligesom holde de der 6 uger, det er nok et meget godt tal. Lad os sørge for at forholde de der ugers ferie. For os betyder det ikke nødvendigvis, at man så overhovedet ikke er tilgængelig. For det jeg faktisk synes var lidt kedeligt. Jeg har et par uger om året, hvor jeg overhovedet ikke hvor jeg laver et eller andet helt skørt, som at køre rundt i Etiopien eller i Bangladesh, eller et eller andet helt skørt, hvor jeg bare er væk. Mm. Men ellers så tit, nu har jeg lige været 5 dage i Athen med min kone, og der synes jeg faktisk, det var rigtig hyggeligt. Jeg vågner lige en time om morgenen før hende-agtigt. Og så bare lige sætte mig med mailen, og så lave de fede ting. Og der kom ikke så meget mail ind, fordi at de fleste folk var på juleferie og sådan ting. Jeg synes faktisk, det var rigtig fedt lige at sidde og bruge ligge i badekarret og læse en spændende bog omkring, eller lige få nogle idéer, så lige skrive dem ind, inden vi skulle ud og spise. Jeg elsker det. Så det er overhovedet ikke noget offer for mig på den måde. Det handler om for mig. Det giver vel også ro, ikke? At man føler, at man ved, at man har styr på tingene, og så kan man slappe af resten af dagen velvidende af tingene, der ikke er gået ild i noget. Og, ja. Altså. Ja. Og jeg synes, det er de projekter, som vi laver omkring iværksætteri, altså det er en gave i mit liv, det er ikke en straf. Og så nogle enkelte gange, så bliver der lige for travlt, og så bliver det lige sådan, nu er det faktisk ikke en gave længere, nu er det faktisk sådan lidt en pligt eller en straf eller et eller andet. Og så er det virkelig tid til at løbe nogle lange ture og meditere noget og få skabt en ny leg med min datter og bestille en ferie med min kone og sådan nogle ting. Så det er nok sådan mentalt, det ser ud. Ja. Men det er jo bare, altså svaret på spørgsmålet, der er jo faktisk, at vi startede faktisk uden krone på lommen. Og startede det op ud af ingenting. Og vi var super heldige, at det var i Happy Days, hvor man kunne rejse 10 millioner. Så hvis man skal sige, hvad gør man så måske i dag? Nu er det heldigvis ved at blive lidt mere normalt i dag, og der er siden dengang vi startede, kom langt flere business angels på banen, og langt flere investorer, og meget mere miljø omkring det at investere i startups. Så jeg synes egentlig dybest set, det man skal gøre, det er at få defineret et godt projekt, finde en eller anden vej at komme lidt i gang med det på, og så få nogle investorer med ind, så sige, det er okay, at vi giver 25% fra os. Fordi det er meget bedre at have 75% af noget, der bliver godt, og hvor jeg kan have et godt liv samtidig, end at lade det, altså det kommer til at tage alt for lang tid. Ja, ja. Og få et forsøg på at eje 100%. Der er så et sådan lidt relateret spørgsmål fra en, der hedder Minipigen, der spørger, hvordan forholder man sig til en investor samarbejdspartner? Altså tænker på rettigheder, man kan forlange procenter og så videre. Altså hvordan angriber man det? Ja, det er et stort tema. Meget, meget stort tema jo. Altså jeg synes, det bedste råd, jeg sådan lige kan finde på, det er at komme med i en accelerator i virkeligheden. Fordi der bliver man virkelig skolet i, og hvordan man... Det hele det er formål jo. Tre måneders intens undervisning i, hvordan du får en investor. Og der, vi driver jo en af dem, Startup Bootcamp, så det er lidt en disclaimer, der jeg selvfølgelig synes, jeg selvfølgelig, det er ret fedt. Men der er også mange andre, specielt ude i verden, og komme med i sådan et program der. Jeg tænkte, hvis jeg stod i dag og skulle starte, så ville jeg virkelig gøre det, fordi det, jeg har brugt 7 år på at lære, kunne jeg måske have lært i hvert fald 80% af på 3 måneder, fordi der er nogle mentorer og noget, et setup omkring at lære ind det der. Og det er virkelig en jungle, og det er en disciplin i sig selv. Jeg skriver lidt om den i bogen, hvordan man arbejder med investorer, men der er sådan set materiale nok til at lave sin egen bog om det. Brad Feld har lavet en bog, som hedder Be Smarter Than Your Venture Capitalist, som jeg absolut kan anbefale. Og sådan, det grundlæggende er, det er ligesom alt andet et samarbejde mellem mennesker. Så find nogle mennesker, man kan arbejde godt sammen med, som man har tillid til. Og hvis man ikke føler, at den helt spiller på tillidsfronten eller på kemi, så lad være med at gøre det, også selvom de kommer med 2 millioner. Det bliver bare lort. Find nogle mennesker, man har tillid til, og som fungerer godt sammen med, og så jo gengæld den tillid, og være ærlig og være involverende. Og så er jo også indimellem, at man er nødt til også at sige fra over for sine investor og sige, jamen, jeg tror faktisk, det er vigtigt, at vi gør det her, og det er mig, der driver det i hverdagen. Så kan vi ikke være enige om, at vi gør det, og så prøver vi at imødekomme dit behov på den her måde, vil det fungere for dig. Så man kan heller ikke give helt ansvar til sine investorer. Det er også en fejl jo, fordi de ved jo ikke alt, hvad der sker i hverdagen, så det er nødt til at være den form for pingpong. Og det kræver simpelthen en eller anden form for erfaring og modenhed, og det der, jeg har rodet meget rundt i det der space, og vi har haft mange investorer, og heldigvis har de været super søde, og kun en enkelt af dem er gået i konk, og sådan. Det giver lidt komplikationer, når en investor går i konk. Så lige pludselig konkursbro, man snakker med, det skal man også lige huske at have ind i aftalen og sådan nogle ting. Men der har vi virkelig været heldige. Men nok også fordi vi har faktisk turet, hvis jeg skal give os selv lidt kredit for det, og sige nej til nogen, som gerne vil investere med, hvor vi bare tænker, det føles ikke helt rigtigt i maven. Så hele tiden går tilbage til det, hvorfor er det egentlig, vi gør det her? Vi gør det her for at få et godt liv. Vil det give os et godt liv, hvis vi skulle se på det fjæs, der er hver dag, eller en gang om måneden? Nej, egentlig ikke. Så lad være. Livet er for kort. Og så har jeg hen ad vejen lært, at det faktisk også er en god måde at drive forretning på. Fordi jeg har set mange andre, som har gået på kompromis med det der.
og taget en, der er lidt små irriterende eller lidt små, skal vi sige, ikke helt til at stole på-agtig investor-type med ind for at få de der millioner. Og så ender med i virkeligheden, at det hele går i skud og mudder, fordi de bliver uvenner. Ja. Lidt overordnede tanker omkring emnet, men det er et virkelig stort emne jo. Det er det. Vi går lidt tilbage til sådan et hovedemne igen med Martin Jakob, der spørger, hvilke ting nedprioriterer du for ikke at knokle dig selv ihjel? Mm. Stryg skjorter, for eksempel. Og gør rent. Det har jeg ikke noget imod, at der er en rengøringsdame, der gør. Lave mad. Det er igen en af de der ting, hvor der lige er landet inde i mig i hvert fald, der siger, at det er lidt småpine, hvis ikke man laver lidt mad. Specielt når man har et barn og sådan. Mm. Der har jeg bare prøvet at sige, prøv nu bare at være tro mod dig selv. Jeg er ikke den, der står og laver mad. Og jeg bor lige midt i byen, så der er så meget fantastisk mad derude. Så køber jeg det i stedet for. Ja. Og så en gang laver jeg lige mad sammen med min datter, for lige at få tjekket den af, at det kan man også. Og så er jeg jo så på den måde lidt heldig, at min ekskone, hun kører en lidt mere traditionel familieførelse. Så jeg føler, at det bliver hakket af i de der ting, og så kan det godt være lidt mere, noget lidt andet hos far. Så jeg går meget lidt op i de der formalier omkring tøj og rengøring og mad og sådan nogle ting. Jeg en lang periode har ikke læst avis. Jeg læste i Tim Ferriss' 4-Hour Work Week, som var en del af inspirationen også til den bog, jeg har jo også skrevet, et forslag om at bare droppe den der nyhedsstrøm. Og jeg har vokset op med en far, der sagde, at man skal være velorienteret, som jo mange i den generation gjorde. Og det tænker jeg egentlig, hvorfor egentlig? Fordi jeg skal vide noget om nogle specifikke ting. Var det ikke bedre, at jeg bare dropper alt det der? Omkring hvem der har vundet i X-Factor, og nu er der koldt i USA osv. Bruger jeg det egentlig til noget? Nej. Så droppede jeg det bare. Og så prøvede jeg at sige, okay, hvad er det egentlig, jeg gerne vil vide noget om, for at få succes med de ting, jeg laver? Så kiggede jeg meget ind i research omkring, hvad der gør folk lykkelige, for eksempel. Research ind i, hvilke iværksættere er der derude i den store verden, der gør det på forskellige måder, på anderledes måder. Hvad har de fundet ud af? Så fik jeg lavet en bog i den tid, jeg alternativt måske bare havde læst avis. Og så det sorterer jeg også lidt. Hvilke redskaber bruger du til at holde dig orienteret så med de ting? På Twitter eller et eller andet? Jeg bruger Twitter, det synes jeg er meget sjovt. Så jeg har blødt lidt op på den igen, ikke? Men nu på mobilen kommer der nogle gange til lige at tjekke politikken. Ikke Jyllandsposten, for de har så mange irriterende paywall-agtige ting, som jeg ikke gider. Men jeg kommer til nu om dagen også lige at tjekke lidt generelle nyheder. Men jeg prøver hele tiden at have det der mindset. Hvad er det egentlig, jeg gerne vil lære noget om? Hvad giver mig energi? Og ikke at have et pligt-mindset. Man bør snige sådan i mit hoved, så prøver jeg på at gøre det til en vane at sige, hvad er det for en stemme? Er det min fars stemme? Er det samfundets stemme? Er det en tidligere chef stemme? Hvad er det der for noget? Er det min ekskone? Man skal lave mad som en familie. Og så prøver jeg at sige, skal man egentlig det? Og så bare prøve at være tro mod mig selv og sige, jamen, hvad er mine værdier? Hvad vil jeg gerne? Mm. Og der er mange ting, man kan sortere fra. Pyt med det. Jeg havde også en lang periode, hvor jeg tænkte, som sådan en frisk mand, så skal man da også lige kunne dykke. Og man skal da også prøve et faldskærm på spring. Og man skal da og sådan, og så smag lidt på nogle af tingene, og så endte med at sige, det giver mig faktisk ikke noget. Og jeg kan, det er skønt, jeg kan se nogle kammerater, som gør det og får meget ud af det, men jeg har egentlig bare sluppet det. Og så sagde jeg, det behøver jeg ikke. Jeg har nogle ting, som jeg synes er fede, og jeg har nogle ting på min to-do-liste. Og så gør dem, og så slippe en masse idéer om, hvad man skal og bør, for man er succesfuld menneske. Søren Bulland spørger, hvad er de vigtigste egenskaber for at blive iværksætter egentlig? Hvad skal man kunne? Jeg tror, at det, altså, samarbejde, det er ekstremt vigtigt. At prøve at få sit ego lidt ned, og få sin empati og sin samarbejdsevner lidt op. Fordi at iværksætteri er ikke længere en enkeltmandspræstation. Det var det måske en gang, hvor at Legomanden, historien om, at han stod ude i garagen, og han smeltede de første Lego-klodser. Det var fantastisk, og han gjorde det bare, og sådan ting. Det er også rigtig fint, og mange af de virksomheder, der er store i dag, er jo skabt på den måde, men jeg tror virkelig, at tingene har ændret sig. Der er så meget konkurrence i dag, så meget kompleksitet. Man konkurrerer med teams stort set rundt i hele verden på de fleste ting, man laver i dag. Og hvis man skal have en chance i det game, og oven i købet måske en anden chance for at have et godt liv samtidig, så tror jeg virkelig, det handler om, at man ikke er et enkelt individ, men man er et team. Mm. Og jeg kan se i mit eget liv, hvordan at det har gjort hele forskellen, om jeg selv roder rundt med tingene og skal prøve at løse alle mulige problemer, og lave en lejekontrakt her, og lave et salg der, og lave et budget der, eller jeg er sammen med nogle gode teams, hvor der er andre, der er dybt passionerede og gode til de ting, som jeg måske ikke lige får energi af. Og hvis man så ved det, det handler om at arbejde sammen i teams, jamen, så opdager man jo hurtigt det næste. Mm.
det er svært jo. Samarbejde er jo super svært. Mm. Det er svært at have medstifter og få det til at fungere. Det er jo et ægteskab. Og der med flere mennesker end et måske. Og der kan være alle mulige forskellige faglige profiler og personlige profiler og forskellige måder at se på tingene. Og få det til at fungere, det kræver jo i hvert fald så, at man en gang imellem lige kan, min oplevelse, træde skridt tilbage og sige, er det her vildt vigtigt for mig, eller er det kun lidt vigtigt for mig? Hvis det kun er lidt vigtigt, så måske sige, okay, jeg kan mærke, at det er vildt vigtigt for dig. Mm. Så gør vi det på den måde. Det bakker jeg op om. Og så en anden gang, at den her er faktisk vildt vigtig. Så må jeg lige prøve igen at få forklaret, hvorfor jeg har det på den måde, jeg har det. Så det der give and take, og også simpelthen bare bruge meget tid sammen. Fordi hvis man lige har løbet en tur sammen, eller spist en middag sammen, så kan man også lidt bedre acceptere noget faglig uenighed. Mm. End hvis det eneste, man har sammen, det er den faglige uenighed. Så det du siger, det er altså, at man skal være sådan rimelig rund, altså overbærende rund, og prøve at prioritere sine kampe på et eller andet plan. Og jeg hørte dig også sige, at da I startede, var I gode til at definere, altså hvor meget skal man arbejde, altså hvad er ambitionen med det her? Altså, men ting, som du ikke helt var inde på, hvordan fandt I egentlig hinanden, altså i sin tid rent partnermæssigt? Det er der, altså, der var rigtig mange iværksætter inde på Amino, for eksempel, der har en idé til noget, og måske gode til at markedsføre, men ikke kan programmere, og de har ikke råd til en programmør, og det vil da give enormt god mening for dem at gå ud og finde den partner. Men hvordan fandt du din partner? Det var i handelsskolen. Kendte jeg den ene fra badmintonklubben, den anden, for vi var 15 år gammel-agtigt. Og så lavede vi et netværk for unge bestyrelsesmedlemmer, der hed Better Boards, en gang for 10 år siden, hvor vi mødte Carsten Kølbæk, og så snakkede vi om iværksætteri, og tænkte, hold da op, han er en fin fyr, og han synes så heldigvis også, at vi var til at være i stue med. Og så også tre gamle gutter fra Horsens fik så ham med ombord, hvilket var rigtig godt, tror jeg, fordi vi kendte hinanden, siden vi var 15 år gammel, og havde gået i byen sammen og alt det der. Så vi havde nok lige brug for en, han var også lige 5 år ældre, og havde lige set lidt mere derude, og som så gjorde, at det blev lidt mere rigtigt firma-agtigt, end bare tre kammerater, der sidder og leger. Så det blev så vores udgangspunkt. Og vi fire investerede meget i at få det. Vi hyrede en coach, som vi kunne hjælpe med at betale penge, en professional coach. Jeg bruger ham i dag, jeg er glad for ham. Men ham hyrede vi til at sidde en hel dag sammen med os og snakke personprofiler igennem. Og han sagde, I kommer til at få en udfordring der, fordi du tænker sådan, og du tænker sådan. Og vi skulle prøve at bygge visionen for rainmaking i Lego-klodser. Virkede hamrende mystisk. A serious play. Ja. Det er pissegodt. Ja, det er pissegodt. Ja, det er pissegodt. Og han tog os igennem alt det der, og det gav vi ham 5.000 for eller andet. Ikke? Men vi var lige startet og havde bare belånt vores hus, så mange tænkte, at I skøre. Men vi kunne intuitivt fornemme, at det, at vi fire, vi kan sammen, det bliver det allervigtigste aktivt. Så I gik til parterapeut, før problemerne opstod? Ja. Det er måske meget godt, at trække andre steder også. Ja, det kan det være. Så er i virkeligheden jo de andre, der så er kommet med ind sidenhen, har været jo konsekvensen af, at vi har arbejdet sammen med flere hundrede mennesker. Og der har så lige været en enkelt her, der var det bare klikket og føltes helt rigtigt. Og så er I så stiftet virksomhed ud fra en person, eller hvordan? Altså er de 14 virksomheder opstået? De 14 virksomheder er opstået meget på den måde, at os, der har været partner på et givet tidspunkt, har fået en eller anden idé. Og så har vi sat lidt gang i det. Og så har vi ansat nogle mennesker til at være med, og nogle gange har vi også taget nogle medstifter ind. Mm. Og nogle af de mennesker, der så har været medstifter ind, eller vi har mødt på vores vej, har vi bare synes har været så fantastiske. Og så har sagt, efter vi har så arbejdet sammen nogle år først, fordi vi mener ikke, du kan ikke bare lukke en person ind sådan mere eller mindre fra gaden, uanset man har haft 7 fantastiske aftener på café. Vi skal nødt til at arbejde sammen. Så vi har arbejdet sammen i nogle år, før vi har formaliseret partnerskabet. Mm. Og hvis jeg tænker på altså den vigtigste præstation, som jeg føler, at jeg, skråstreg, vi har leveret i de 7 år, vi har været i gang, det har været at samle den gruppe mennesker og dyrke det forhold, som er så, synes jeg, fedt og som giver mig så meget energi. Fordi det kunne da nemt have gået helt anderledes og gået helt af helvede til. Mm. Det synes jeg, det er det vigtigste. Og uden dem var jeg, kan man sige, så kunne jeg ikke rigtig få noget til at ske. Mm. Og det tager lang tid at bygge det op. Mm. Fordi det er jo ikke for at sige, at de mennesker er, altså at vi som 7 er unikke i forhold til, der er jo helt sikkert 7 andre derude i verden, alle mulige steder, som er lige så dygtige. Men det er jo bare forholdet, som vi har skabt sammen, og samarbejdet, vi har skabt sammen, som er kernen i på en eller anden måde. Altså det, men altså det, jeg hører dig sige det lidt, altså man kan kalde det tilfældigt, men man kan også sige, altså det, I var til at stifte Better Boards, det, I har lavet sådan nogle udadvendte ting, hvor I selv har været aktiv og stiftet et eller andet, gjort et eller andet,
Så målet måske ikke har været at finde forretningspartner, fordi man er udadvendt og så videre, ikke bare går til nogle forskellige møder, men også sætter ting i gang. Og det er jo også det, jeg selv opdager. Er du aktiv nogle steder og deltager, så møder du andre mennesker, der er aktive og deltager. Og lige pludselig, så er det jo sådan nogle mennesker, som er interessant at arbejde sammen med. Folk, der er sådan egen fri vilje, går ud og siger, jeg vil gerne levere et eller andet for at gøre verden bedre, eller fremme et eller andet mål. Altså, er det der, man kan finde sine partnere? Helt klart. Og det er du, kan man synes, er det bedste eksempel på i Danmark. Altså en iværksætter, som går ud i økosystemet og er meget aktiv derude, så får man bare en masse mennesker, der gerne vil lave et eller andet sammen med en. Hvorimod, hvis man sidder i et kosteskab, skal man da være heldig, der kommer den helt rigtige og banker på. Ja. Så det er en lidt på samme måde som, altså, som i privatlivet, ikke? At man skal være out there, online og offline. Lorena Valenzuela, det er et voldsomt navn, vil gerne høre, hvad er succesen for dig? Ja. Succes for mig, det er, at jeg får så meget som muligt glæde ud af det her liv som muligt. Jeg har ligesom connectet med den kendsgerning, at jeg skal dø en dag. Jeg har også connectet med, at jeg ikke kan tage, altså at pengene ikke kommer til at hjælpe mig i det scenarie. Jeg aner ikke, hvad der skal ske derfra, men jeg tror ikke, pengene kommer til at gøre nogen forskel i den sammenhæng. Jeg har oplevet mange mennesker, som har været voldsomt velhavende og voldsomt utilfredse med i virkeligheden mange ting i deres liv. Og jeg har set, hvordan den der model med at tænke, nu tjener jeg først en masse penge, og så går jeg på golfbanen og har et fedt liv. Det ikke virker for folk. Det virker simpelthen ikke. Altså, hvis du bruger de første 60 år af liv på at slide og slæbe, og så ender du med at have nogle penge, og fint nok, men du kommer ikke til at have det sjovt på den golfbane. Du har glemt, hvordan du har det sjovt. Du har glemt, hvem du selv er. Du har ikke øvet, du har ikke trænet din muskel i at være glad. Så lige pludselig mangler du bare hele din identitet, og så står du bare der i semi-dårlig form og uden noget godt forhold til de nærmeste. Men det oplever man jo også. Altså, man ser jo også, bare for at tage et eksempel, politifolk for eksempel, der slutter, når de er nogen af 60 for eksempel, så går de ud, ikke? Og de kan ingenting. Altså, nu er det bare politifolk, det kan være alle mulige andre. Ikke? Altså, det er vel egentlig meget normalt, ikke? At folk, der har haft et helt almindeligt 8-4 job, og den dag, de går på pension, tror de, nu skal de spille golf, og nu skal de rejse eller andet, og pludselig står de der uden identitet. Hele jobbet var deres identitet, de har ikke noget at tage sig til, ikke? Og det med at spille golf, for et røvsygt, ikke? Og, ja. Altså, så det er jo egentlig meget gængst, altså sådan, ud over det at skulle knokle sig ihjel. Ja, jamen helt klart. Altså det er fuldstændig basal viden. Det, der bare undrer mig, det var, at der var ikke nogen, der fortalte mig om det her under min opvækst, eller i skolen, eller på handelshøjskolen, eller hos McKinsey. Altså jeg var nået egentlig til at være 27 år, før jeg overhovedet fik en idé om, at man kunne gå lidt mere bevidst til opgaven om at gøre sig selv glad. Og det var da jeg læste 7 gode vaner med Stephen Covey på en strand på en ferie i Grækenland, apropos hvor vigtig en ferie kan være, og jeg læste den og tænkte, hold da op, det her det har jeg jo slet ikke tænkt over før på den måde. Og senere så læste jeg så en anden bog, The Power of Now, Nuets Kraft, som så sætter en ny parameter ind. Han er nordmanden, ikke? Han er faktisk kanadier. Okay. Han bor i Canada, men han er tysker. Eckhart Tolle, han ligner en lille mærkelig elf. Ja. Jeg gik i gang med dem, jeg synes, den var så kedelig, så jeg nåede 5 sider, men jeg sagde, det overgår jeg simpelthen ikke. Den ligger på min iPad eller andet sted. Der er også en dansk version, som nogen bedre kan lide, af det samme budskab, som hedder Bøj fisken, mens den er frisk. Men pointen der, det er bare, at man faktisk er mere end sine tanker, hvilket tilføjer en ny parameter til mit. Og nogle gange føler man kan blive helt, eller jeg kan føle i hvert fald, at mine tanker lige kører rundt og kan overtage, hvem jeg er. Og så tror jeg, at det hele det er rigtigt. Der introducerer det sådan en ny tanke, at du er på faktisk at tvinge dig selv til at være med at tænke, og så mærker du, findes jo stadigvæk. Så stemmen inde i dit hoved, dine tanker. Det er jo også meditationen, ikke? Jo, præcis. Det er en del af dig, men det er ikke kernen af dig. Det er ikke hele dig. Selv ude de her tanker vil du findes. Hold nu op, tænker jeg. Det var spændende. Og så nogle forskellige bøger har gjort meget for den der, og introduceret en helt ny parameter omkring, hvor det grundlæggende princip jo egentlig bare er, at man kan tage ansvaret for at gøre sig selv stille og roligt, dag for dag, lidt mere glad og sådan hen ad vejen. Og hvis ikke man gør det, så risikerer man nok at blive et surt gammelt menneske, måske et ungt, bredt menneske. Men det handler vel også om at få en eller anden form for helhed ind i sit liv. For jeg oplevede også på et tidspunkt, at jeg også har knoklet 10 år og kun tænkt iværksætteri. Ikke? Og der var, jeg kan huske på et tidspunkt, hvor jeg kom hjem efter et middagsselskab. Jeg kan bare huske, at det værste jeg vidste, det var at komme til at sidde med et middagsselskab med en person, der ikke var forretningsinteresseret. Jamen altså, jeg kunne kede mig, så jeg ville besvime, som jeg anede ikke, hvad jeg skulle snakke med dem om. Jeg havde ingenting. Og det havde det egentlig fint med. Jeg synes, andre mennesker var idioter. Altså, indtil på et tidspunkt, jeg kan ikke huske, hvad det var, der gjorde det. Jeg kiggede på mig selv og sagde, hvor er det dog forfærdeligt.
at du ikke kan sidde og være interesseret i en anden person, der laver noget andet, der ikke har noget med forretning at gøre. Hvis det ikke er noget med marketing eller salg eller et eller andet stil, så var personen for fuldstændig irrelevant. Ikke? Ja. Indtil jeg gjorde for mig, det var mig, der var idiot. Altså, og tænkte, fanden mand, ikke? Og så begyndte jeg også at læse bøger om andre ting. Ikke? Og stille og roligt fik balance i tingene og fik også andre interesser og sådan noget. Ikke? Altså, og det er jo det, der tror jeg, ved, om man er politibetjent sådan set, eller om man er forretningsmand eller andet, der tror jeg bare, det er vigtigt at blande ind, at man har noget. Altså i begge lejre, kan man sige, ikke? Jo, jo. Altså både til ferie og weekender, men også den dag, at man måske ikke skal arbejde så hårdt med, at man også altså, kan have andre interesser, som ikke behøves kun at være i haven måske, men kunne være noget helt andet, ikke? Ja, og krydsbefrugtningen, altså mellem forskellige ting, ja, ikke? Ja. Altså, hvor at jeg kunne jo først finde ud af i virkeligheden at samarbejde ordentligt med andre mennesker, efter jeg havde gået igennem noget personlig udvikling, som startede så pinligt nok, så sent som 27 på en eller anden niveau. I hvert fald den bevidste del af min personlige udvikling. Jeg ved endda, at jeg siger tidligt. Det tror jeg for de fleste mennesker. Jeg tror, der er mange, der aldrig når dertil. Altså kun 22-årig og begyndt med det, synes jeg faktisk er relativt tidligt. Ja, det er jeg glad for, at du siger. Nå, men altså, det, jeg tror, jeg blev 38 eller sådan noget lignende, altså for mit vedkommende, altså, før jeg begyndte rigtig at tænke over tingene. Ikke? Ja. Jeg tror, der er mange andre, der slet ikke kommer til det, som bare inden knokler sig ihjel, eller så fagnørdet og så videre, ikke? At de kører helt ud af det spor. Ikke? Og så er det jo det, man ser, når de så bliver pensioneret, så dør de en måned efter. Ikke? Altså, ja. Og jeg tror aldrig, det er færdigt. Altså, jeg tænker da, altså, om 5 år skal jeg gerne kigge tilbage på det, der hvor jeg er nu, og tænke, hold op, der var mange ting, jeg ikke vidste. Også om mig selv, og om hvordan man er glad og sådan nogle ting. Fordi ellers har jeg jo stoppet med at udvikle mig. Så det er jo på en eller anden måde sådan det. En fyr, der hedder Rolf Jernes, han spørger, altså helt det der work smarter, not harder, altså, er det lidt det, du siger? Altså, fordi altså, som man siger, hvis ja, kan man så konkurrere med folk, der gør begge dele, ikke? Altså, fordi jeg har, altså, vi har drillet hinanden lidt over, altså, vi tog og snakkede sammen nogle gange, ikke? Og du har haft din bog, og jeg har lavet nogle videoer, hvor jeg sådan er gået i en anden grøft og siger, altså, skal du lave en startup, og du starter helt fra bunden af, så hvis du ikke gider med 70 timer i dig om ugen, for eksempel, så glem det. Jeg siger ikke, at man skal arbejde 70 timer om ugen hele sit liv. Jeg gør det ikke i dag. Jeg har ikke gjort det i måske 5-6 år eller noget af den stil. Altså, jeg har lidt den, at hvis du ikke både arbejder smart og arbejder hårdt, i hvert fald i starten, indtil du har skabt et fundament, både af viden og netværk og traction og alle de der ting, altså, så kan det ikke, altså, så mener jeg, at det kan være svært at lave en stor virksomhed. Det siger jeg ikke, at man ikke kan lave en lille, hyggelig virksomhed, hvor man kan sidde og nyde tilværelsen og så videre, men hvis man vil lave en virksomhed, som agerer derinde, for eksempel, som jeg arbejder tæt sammen med, hvor de 20 mand i dag, og altså, det tror jeg. Altså, ville man kunne lave det ved at bare tænke rigtig smart og så arbejde 40 timer om ugen? Altså, min personlige erfaring, hvis jeg starter med den, det er, at når jeg kommer over de der cirka 45, måske sådan op til nogle uger på 50, så det er fint nok, men når jeg ligesom kommer sådan over de 50 timer, så begynder det at gå ud over et eller andet. Og det er ikke kun mit velbefindende, det går ud over, eller min tid med min datter. Det går altså også ud over min kreativitet, og det går ud over min empati. Og mit nærvær. Og de ting er ret vigtige, synes jeg, når man laver startups. Mit klarsyn. Og når jeg ser på de bummer, der jeg har lavet, så er de alle sammen lavet i perioder, hvor jeg har arbejdet for meget. Mm. og hvis jeg ser, og jeg ser på de gode idéer, jeg har fået, og der, hvor jeg virkelig har været god sammen med andre mennesker, og hvor, du ved, 2 og 2 er blevet til 5 eller 7 eller et eller andet, i de samarbejder, jeg har med andre mennesker, så har jeg... så har jeg ikke arbejdet 80 timer om ugen eller sådan nogle ting. Så har jeg været med omkring de der 45. Så det er ligesom grænsen for, hvor de 45 timer kan være maksimalt effektive og skarpe og kreative. Men så skal du vel også være sindssygt god til at planlægge den tid, ikke? Altså at bruge den tid? Altså jeg går til det. Jeg går frisk til det i de 45 timer, hvad man skal sige. Ikke? På den måde, at når jeg lige føler, at nu sidder jeg egentlig og leverer ikke op til mit bedste, så gør jeg et eller andet. Så jeg har 3 løbetøj med, for eksempel i tasken. Jeg planlægger, jeg har en lidt lang dag i dag med møder til klokken 9 i aften, og jeg har en fornemmelse af, at jeg på et tidspunkt kommer til lige at få brug for lige at gå ud og spænde en halv time. Og så vil jeg, fordi de der møder er ret vigtige, jeg vil gerne have meget ud af dem, jeg vil gerne være meget til stede i dem, jeg vil gerne være den bedste, jeg kan være i de møder. Og det tror jeg ikke, jeg kan være, hvis jeg skal køre 12 timers stræk fra 9 til 9. Så derfor så tænker jeg, at den der halve time, den gør mig faktisk, altså den gør jeg for mere ud af det. Og så har jeg så aftalt at mødes 9:15 nede i biografen sammen med min kone og lige se en film. Fordi så
får jeg også lige rundet dagen af på en rigtig dejlig måde, så får jeg en rigtig god nats søvn. Nogle gange, hvis jeg arbejder lige til at gå i seng, så bliver det ved med at køre, så vågner jeg for tidligt, og, sådan, ej, og så er jeg bare ikke god længere. Mm. Så for mig er det simpelthen et spørgsmål om, at jeg kan kun levere maksimal kvalitet, hvis jeg sørger for, at jeg er i topform, eller hvad man skal sige, og som menneske. Og det kan jeg kun være, hvis jeg ligesom kapper den, i hvert fald ved maks 50 timer. Mm. Derover så, og jeg havde på et tidspunkt her for nylig, der var lige super travlt, og jeg tracker det jo lidt kvad det, jeg gør, så synes jeg altså lige, at jeg skal føre et lille regnark med det. Men hvor jeg arbejdede 76 timer i en uge, det er første gang, jeg arbejder så meget siden hos McKinsey. Ugen efter var jeg hammering. Altså, jeg kunne bare, okay, det var for meget for mig. Det kan godt være, der er nogen, der... Men det var nødvendigt højst sandsynligt, ikke? Jeg er virkelig lidt skidt. Det var, jeg blev lidt fanget ind, ikke? Altså, det var skidespændende. Mm. Og så tænkte jeg, fuck den der balance. Nu er det bare så sjovt, det her. Mm. Og jeg kan godt lide, jeg har ikke min datter i den her uge, og jeg kan godt give den maks gas. Mm. Jeg har lige haft en god weekend sammen med min kone. Det, hun bærer over med mig, og nu kaster jeg mig bare over det her. Og så var det var lidt nødvendigt, og lidt meget sjovt. Og så fyrede jeg bare igennem 76 timer i en uge. Og så kunne jeg ikke rigtig slappe af den efterfølgende søndag. Kunne mærke, okay, det var nok lidt for meget. Mm. Og så mandag morgen kunne jeg bare mærke, jeg har den ikke. Jeg har den ikke rigtigt. Jeg kan godt arbejde, jeg kan godt svare mail, sådan. Jeg er ikke så inspirerende, som jeg plejer at være. Jeg kan ikke lige helt se, hvad det præcis er, der er det vigtigste. Men det er ikke også meget godt en gang, med at tænke de bursts? Jo, det tror jeg. Og det var godt for mig lige at connecte med det jo, og lige minde mig selv om, der er faktisk en grund til, at jeg husker at tage mit træningstøj med. Det er ikke kun for sjov, han har sagt. Det er også fordi, at det virkelig er nødvendigt for mig. Mm. Og de rollemodeller, som vi interviewede derude, havde ligesom forskellige vinkler, men den samme grundlæggende pointe. At de kunne kun være deres bedste, hvis de sørgede for at have en god balance i livet. Mm. Og så tror jeg helt sikkert, at der er nogle mennesker derude, der ikke har det behov, der bare mere som en maskine bare kan fyre igennem, i hvert fald i en overrække. Nogle gange går det så også galt på et eller andet tidspunkt jo. Men jeg er bare, kan man sige, ikke en af dem. Og jeg tror tit, at det her paradigme, vi har med, at vi siger, altså vi italesætter det hårde arbejde som noget meget fint, og som det er godt at ofre sig selv, eller hvad man skal sige, det har vi lidt sådan et protestantisk livssyn måske, eller sådan et godt solidt livssyn på, at man skal bare give den gas, og det skal gøre lidt ondt. Det tror jeg nogle gange faktisk kan være med til, at folk går længere ud på den kurve, end hvor de egentlig er maksimalt effektive. Altså jeg er lidt provokerende i den anden retning, og jeg tror da, altså for at være ærlig, at der er en eller anden balance midt imellem, og nu er det også forskelligt. Jeg tror, når man er yngre, kan man godt give den mere gas og faktisk gøre det godt, og når man så bliver ældre, så har man også den bedre erfaring at kompensere med en masse andre ting. Men jeg oplever bare enormt meget, at det der med work smarter, not harder, det er jo dejligt. Altså, det er jo godt at sige, fordi problemet er bare, at rigtig mange af de yngre iværksættere, hvis jeg skal være lidt flabe, de er pissed oven. Altså, de tror, at den der Porsche kan de tjene på 3 måneder, og de skal bare det ene med det andet, ikke? Og så går de i stykker, og så prøver de noget andet, og så ligger de flakker rundt til det ene og det andet. Og der er det også sådan lidt, ikke? At jeg tror sgu, når man starter, der bliver man nødt til at give den mere gas. Man bliver nødt til at vise over for sig selv også, at man har det, der skal. Fordi nogle gange, som du selv siger, nogle gange bliver man nødt til at lægge de 70 timer. Hvis man ikke har det i sig, så er det spørgsmål, om man skal blive iværksætter, ikke? Altså, i stedet for at tage en anden form for lønarbejde. Ikke? Så jeg mener heller ikke, jeg gider ikke arbejde 70 timer om ugen, som det er i dag, men jeg vil våge at påstå, at jeg vil ikke kunne sidde her i dag, hvis jeg ikke havde givet den 70 timer om ugen af skældige gange i forløbet op til. Og så på et tidspunkt når man et eller andet punkt, hvor man sådan kan klare altså med sit netværk, eller man har nogle penge, ikke? Man har noget erfaring og så videre, så man bedre kan gøre det her. Så jeg tvivler måske nogle gange lidt på, at det kan lade sig gøre, hvis man er 17 år og gerne vil være iværksætter. Det så tror jeg sgu ikke, at de der 40 timer for eksempel. Jeg tror ikke, man kunne bruge dem smart nok til, det var nok. Så bliver man nødt til måske, altså hvad man ikke har i hovedet, har man i benene, ikke? Som man plejer at sige, ikke? Og stille og roligt får man mere og mere op i hovedet, behøver mindre og mindre i ben, og på et eller andet tidspunkt, ikke, så kommer balancen. Tror du ikke, det er den vej? Altså jeg vil i hvert fald jo sige, at work smarter, not harder, det er et meget misbrugt og irriterende udtryk at få smidt i hovedet. Ikke? Jeg kan huske, min chef hos McKinsey sagde det til mig på et tidspunkt, fordi jeg var ved at klokke mig selv ihjel jo derinde. Det var alle jo. Og så, men det er jo ikke særlig, det er jo svært at være, det er jo ikke særlig operationelt. Jeg synes da, jeg prøver at være så smart, jeg kan. Jeg går ikke rundt og bare er dum for at være dum. Og så jeg synes ikke, at det er rigtigt, at udtryk, der virker, det skulle man pensionere næsten, synes jeg, det udtryk. Det er vel noget med bare at lære sig selv så godt at kende, at man ved, hvordan man virker. Mm. Og hvad det er, der man har brug for at kunne levere høj kvalitet i sit arbejde. Og kunne tage det ansvar, det er at være iværksætter, som jo er meget mere ansvar,
end at stille op hos nogle andre, der tager ansvaret. så man skal virkelig, synes jeg, være i, på en eller anden måde, både mental og fysisk topform for at tage det ansvar. Men kommer det også lidt med alderen? Der er nogle ting, der bliver nemmere, ikke? Og så er der nogle ting, der måske der kan blive, nu taler igen ud i personlig erfaring, lidt sværere. Man har jo en dejlig naivitet, mens man er ung. Jo. Mm. Jeg troede jo, alt kunne lade sig gøre, dengang jeg var ung. Og det gav jo mig sådan en can-do-attitude, hvor man bare kaster sig ud i tingene. Så får man en lussing efter den anden. Mm. Hvor at som tiden går, og man ser, nå, det kunne så ikke lige lade sig gøre, det kunne så heller ikke lade sig gøre. Okay, den kunne så godt lade sig gøre. Så det bliver et mere nuanceret syn. Og det kan nogle gange være godt. Det er også, fordi man har mere tabe, ikke? Men for os helt klart selvfølgelig mere tab, ikke? Ja, det er klart, man har ingenting at tabe, når man står der og er 18 år, har ingenting, altså så er det bare... Nå, nu har du ansvar for en datter, en kone, og du har sikkert en lejlighed, og en bil, eller en cykel, ja, i hvert fald. Ja, et selvbillede, altså, man bygger op hen ad vejen. Og en ansigelse, og en selvbillede, og alt muligt andet, ikke? Alt sammen hver især værdifuldt på hver deres måde, så det kan man jo, altså det har man jo ikke lyst til at smide, man har jo ikke lyst til at flytte i en etværelseslejlighed, vandæret, uden adgang til sine børn, vel? Eller andet, ikke? Eller, nej. Altså, så det er vel også lidt med det at gøre, ikke? At man formerer det at tabe simpelthen. Ja. Jeg præcis. Jeg min næste bog skal handle om fiasko. Jeg synes, der er så mange bøger om succes. Nu skal den næste handle om fiasko, som jeg vil lave. Og det er simpelthen, fordi jeg synes, det er et meget, meget spændende emne. Og jeg har haft rigtig meget, hvad jeg definerer som fiasko også. Ja, det har jeg sgu også. Og, så, altså, vi var både i den første runde, og så kan man sige, i den anden runde, så det første, jeg lavede, var frokost.dk, som jo så har blevet en rigtig fin succes. Så troede jeg, herfra, nu har jeg lært det. Herfra bliver alting godt. Herfra bliver alt succes. Og så fik jeg lige en ordentlig, en fransk model, der lignede frokost.dk. Jeg tænkte, det bliver walk in the park. Det er nok et dårligt udgangspunkt. Men jeg tænkte, den er der lige til højre benet. Så brændte jeg bare 3 millioner af. 2 millioner investorpenge, 1 million af vores egen penge. Og måtte fyre 5 medarbejdere 15 måneder senere, og bare sige, okay, det gik hurtigt, jeg aner ikke, hvad der skete, den duede ikke. Og så faktisk lige et par fejl mere lige i halen af den, ikke? Og så begynder rigtig at kigge ind og sige, jamen, jeg havde den jo lige, havde jeg ikke. Og så, nå, sådan kan man åbenbart ikke sige. man kan måske være heldig at have nogle succeser hver femte år eller et andet, hvis man sørger for at positionere sig selv til at kunne være heldig. Men det handler måske også om fokus, ikke? Altså måske havde du mere fokus på frokost.dk, end du havde på den anden forretning, ikke? Jeg tror i hvert fald, jeg havde mere passion. Ja. Fordi at dengang jeg startede frokost.dk, der kan jeg huske den der følelse af, hold da kæft, det her er spændende. Mm. Den kan jeg huske, jeg havde lige præcis der, ikke? Hvor jeg så laver den anden, som er lidt en copycat-forretning af frokost.dk, ja. Et par år efter. Så bliver sådan lidt mere, den kan jeg lige køre på rutinen. Og jeg gjorde min pligt, men jeg havde ikke passionen rigtigt. Mm. Og det tror jeg var lidt en forskel. Og så da vi startede Better Now op her for 4 år siden, der havde jeg bare en kæmpe passion for at gøre en forskel på en eller anden måde, i den der ude i verden-agtigt, og arbejde sammen med nogle charities omkring en bedre måde at rejse penge på online. Jeg kunne bare mærke, hold da op, det connecter bare med hele min person, der hvor jeg er nu. Mm. Og så brugte jeg nogle år på det, og der havde jeg den igen, den rigtige passion. Og nu mener jeg også, at jeg har den i min nye startup, den rigtige passion. Hvor vi revolutionerer bogbranchen, kan man sige. Og baseret på den oplevelse, jeg har med min egen bog, føles den også bare helt rigtig. Mm. Men indimellem der, så har der været en 5 halvhjertet forsøg, hvor nogle jo har kostet nogle millioner, hvor at jeg sådan, måske lidt med fornuften har sagt, det bør jeg gøre, eller det kan jeg gøre, eller et eller andet. Men jeg har ikke helt haft hjertet med i det. Og nogle gange nogle andre har påvirket mig til at sige, skal vi ikke lave den sammen? Og sådan, det gør vi da så. Altså, den sidder ikke helt. Den er ikke født i mig selv. Den virker ikke helt for mig. Så jeg synes, at fiasko er et meget, meget spændende emne i den sammenhæng. Så skal du lære det lidt mere om dig selv. Her til slut, er der et eller andet, jeg kan spørge dig om? Et eller andet, du vil sige? Jeg er godt omkring, men er der et eller andet? Nej, jeg synes, det har været nogle gode spørgsmål. Jeg er glad for, at du har fået hævet nogle spørgsmål ind for forskellige mennesker. Det gør det hele meget mere real, og jeg håber, det kan bruges til. Er der et eller andet her til slut, hvor du siger, en ny iværksætter, der gerne vil gå i gang? Har du bare et godt råd, en ting, som du har lært igennem dine iværksætterår, som du synes er vigtigt? Jamen, jeg synes, det allervigtigste, det er jo, kan man sige, at gøre noget ved det. Jeg møder stadigvæk mange mennesker, som har et eller andet projekt i skuffen, som de har tænkt på i lang tid, ikke? Og så spørger jeg, hvorfor har du ikke gjort noget ved det? Timingen har ikke lige været den rigtige. Jeg synes, man er nødt til at gøre noget ved det, og timingen bliver nok aldrig den rigtige, og man får heller aldrig rigtig regnet den ud. Den der med, at jeg ved bare ikke, om ideen er helt god nok. Nej, men det ved man bare ikke. Altså, hvis du synes, det er super spændende, så gå i gang, og så får du nogle reaktioner. Og så bliver den garanteret lavet om 17 gange, og så kan det ende med, at den ender med at være god.
Så det er også det der med, at mange folk vil ikke fortælle om deres idé. Jeg tænker, det er da det mærkeligste, jeg nogensinde har hørt. Fordi den bliver jo kun god gennem at fortælle om den, og få feedback og reaktioner. Og så ideen er, eller frygten er selvfølgelig, at nogen skulle stjæle den. Det kommer så nok ikke lige til at ske. Fordi folk har jo deres eget liv og deres eget projekter, og det er sådan en form for storhedsvanvid. Den er meget naturlig, jeg har selv følt nogle gange. Jeg har fortalt om alle mine idéer, siden jeg var 18 år, dybest set, og der er ikke blevet stjålet en eneste af dem. Og jeg er åben over for, at det kan være, at mine idéer ikke er specielt gode. Jeg ved, at nogle af dem ikke har været det, men jeg synes alligevel, det er tankevækkende. Og også i rainmaking, vi lægger alle vores idéer ud i blogposter og alt muligt. Og det gør I jo også. Ja, ja, fuldstændig. Og folk render altså ikke bare rundt og stjæler idéer, fordi de kan ikke mærke det. Altså, hvis du fortæller mig en idé, så kan jeg synes, det er intellektuelt spændende, og jeg kan måske ønske dig succes med det, og jeg kan måske connecte dig til en eller anden og omvendt. Men jeg kan jo ikke gøre det til min passion, det du mærker. Nej, ja, uanset hvad, hver idé har sin tid, ikke? Det vil sige, når du går i gang med en idé og begynder at arbejde på den, så sidder der andre mennesker og arbejder på den samme idé, fordi det er nu teknologien, og altså for eksempel højresvingsulykker, hver når været sådan en, ikke? Så vælter det ind med folk, der vil lave et eller andet, der har noget med højresvingsulykker. Altså tingene kommer, teknologien, og så forbinder de smartphones og kameraer og sensorer med, du ved, ja. og så opstår de der idéer i forskellige afarter, ikke? Så hvis man sidder med en idé, at den er god nok, jamen, så kan man lige så godt fortælle om, at der sidder 20 andre og sidder med de samme tanker. Og er de samme baner, ikke? Så det gælder bare, hvem bliver stærkest, og hvem er mest passioneret omkring det. Og hvem skaber mest opbakning og movement omkring det. Og det gør man jo ved at fortælle om det. Præcis. Så jeg synes virkelig, at det er powerful, det at fortælle om det. Så når jeg har en eller anden idé, så fortæller jeg bare helt vildt om det. Og det er jo derigennem, jeg møder mulige medarbejdere, medstifter, investorer, kunder. Og det er derigennem, at idéen bliver god. Jeg har aldrig endnu prøvet at få en idé, der bare var god fra starten af. Mm. Det er altid kun gennem en masse iterationer, at den måske er blevet udmærket hen ad vejen. Så det synes jeg virkelig, at man kommer i gang og fortæller om ideen, og så får fundet den der medstifter. Mindst én person. Altså, det er bare så vigtigt. Jeg synes også, jeg møder mange, som siger, at jeg har en idé, og jeg måske ruder de der med det og har startet noget op og bygget en hjemmeside eller et eller andet. Men de er kun sig selv. Og det er altså en no-go nu om dagen i min verden. Mm. Det holder simpelthen ikke. Og man kan også se det ved, at der er stort set ikke nogen investorer, der vil investere i en, der kun er én person. Og du kan ikke komme med i noget accelerator-program, hvis du kun er én person. Det er der lidt en grund til. Det er bare, fordi man ved efterhånden, at konkurrencen er blevet for hård i dag, til at et menneske kan klare alt det, der skal klares. Så det første tanke, synes jeg, når man har en idé, det er, hvem kunne det være genialt at lave det her sammen med? Og der kan man godt, synes jeg, nogle gange stile lidt højt, og så prøve at lave en ønskeliste. Og der skal være flere end et navn på den liste, ikke? Fordi vi ved alle sammen, hvor svært det kan være at overtale folk til at måske sige deres job op, eller skifte projekt eller et eller andet. Mindst 10 navne på den liste. Og så over de næste 3 dage, så sørg for at komme ud og drikke kaffe med alle de 10, få snakket projektet igennem, og jo også, det er jo så der, hvor nogen fejler lidt på den, og det har gjort, at jeg kunne hjælpe mig selv i første runde på den personlige modenhed, med at gøre mit projekt til vores projekt. Så i dag så ligger jeg op og siger, jeg har de her tanker, og jeg ved godt, det er halvfærdigt. Altså, men jeg er super nysgerrig på at høre, hvad du har af tanker. For at få ejerskabsfølelsen ind lige i projektet. Og få den og feedback det fra den anden input, ikke? Fordi det har aldrig været genialt. Det er virkelig kun sammen med andre mennesker, at det kan blive udmærket. Ikke? Men tit så nogen stiller op med det der perspektiv, mit projekt. Vil du være med i mit projekt? Det er der ingen, der vil. Altså med respekt for sig selv, hvis de har alternativer. Og hvis det vil, så er det de forkerte mennesker. Ja, det er det jo. Fordi så er det stadigvæk ikke 2 mennesker, så er det bare én med en assistent, og det er ikke det, man har brug for. Man har brug for nogle ligeværdige mennesker, der vil det her sammen. Så det synes jeg virkelig er step 1. Altså, når man har en idé, så lav en liste med 10 navne og kom ud og drikke kaffe med dem. Så ryk på det. Tusind tak skal du have. Det var så let. Det var fantastisk, du kom forbi. Jeg synes sgu, at jeg blev klogere i hvert fald, og det håber jeg også, du blev. Ha' det rigtig godt.